grunden til, at jeg sidder her og fortæller alt det her, det er for, at vi er flere, der tør åbne op for at sige, at vi er ordblinde. Tør at sige, jamen, jeg har den her nedsættelse. Kan I hjælpe mig? Hvordan gør vi, at vi kan være her alle sammen på vores arbejdsplads? Hvordan staver man kuffert? Kuffert staves K-U-F. Da jeg var barn, folkeskolen, fandt man ud af, at jeg var ordblind. Der blev jeg ikke sådan rigtig testet, fordi dengang ville man helst ikke have sådan en knage, at man hang det op på, at man var ordblind. Jeg har måske ikke haft det så godt med det, da jeg gik i skolen, fordi at, de andre børn syntes ikke, at det var okay, at man var ordblind. Det blev der peget meget fingre af. Når mine børn kommer, skal jeg bruge for hjælp til deres opgaver, særligt da de var mindre. Der var jeg så bange for, at jeg var skyldig, at mine børn blev ordblinde. Fordi jeg ikke kunne rette dem, når de stadig forkert. Jeg tror, der er rigtig mange ordblinde, der prøver på at lægge et skjold på, altså for at ikke komme ud med, at de er ordblinde. Jamen, jeg er jo den dumme i familien, eller de andre sagde, at jeg aldrig blev til noget, eller jeg er jo ikke særlig klog. Vi skal af med at nedtrykke folk, der er ordblinde, til at tro, at de ikke er mere værd. I andre kommuner, som jeg ved, har gennemført nogle projekter med, hvor mange der har læst stavevanskeligheder, så var det jo op på næsten 80 eller 82%. Der er jo flere, end man sådan umiddelbart tror, fordi det ikke er altid så tydeligt. Og hvis det er tydeligt, så er det et følsomt emne at tage fat på. I den tid, jeg har arbejdet med det, har jeg i hvert fald haft 5 kollegaer, der kom hen og sagt til mig, efter at de har hørt, at jeg er ordblind, der sagde, at jeg er også ordblind. Så jeg har lidt svært ved det. Men som kun fortæller mig det, fordi at de ved, at jeg er det, og ikke siger det til alle mine kollegaer. De skilter ikke med det. De finder på udveje til at undgå at skrive og dokumentere. Så bliver dokumentationen jo ikke så god, som den skal være. Hvis jeg hver dag skulle gå hjem og være fuldstændig udkogt i hovedet, fordi jeg har brugt så meget energi på at læse og skrive og dokumentere mit arbejde, at jeg faktisk ikke kan være noget, når jeg kommer hjem, det er jo utilfredsstillende. Hvis vi snakker om medicin, så tror jeg nok, at det, i hvert fald jeg, som er ordblind, er så fokuseret på ikke at lave en fejl, fordi der er så mange mediciner, der hedder det samme. Så jeg sidder virkelig og sidder med, hvad står der her, på hvad står der på skærmen, er det hver eneste ord, der er det rigtige. Det vi arbejder med, det er jo vores dokumentation, og man kan sige, at vores dokumentationspligt fordrer jo lidt, at alle på en eller anden måde kan dokumentere det stykke arbejde, de laver. Det er både et stor opgave, men det er også en vigtig opgave, fordi at hvis vi ikke dokumenterer, så kan der ske fejl. Du skal gøre det her, men faktisk ikke kan. Det tænker jeg må være en voldsom utilstrækkelighed, når man går på arbejde, hvis man ikke får den rette hjælp til det. Der ligger der jo en opgave for mig som leder i at kunne, om ikke andet i hvert fald tage dialog med en enkelt, hvor det synes at være svært, men måske også prøve at gribe lidt ind i at spørge lidt nysgerrigt til at sige, hvorfor er det svært? Der bliver skabt mere åbenhed, og teamlederne bliver opmærksomme på, at det er der. Men det er som sagt et følsomt emne. Hvis jeg først kommer frem og siger, at jeg tør godt at sige, hey, jeg er ordblind, så er der flere og flere, der tør at sige, ja, jeg er også ordblind, og jeg er også ordblind. Hvis dine kollegaer ved det, så bærer de altid over. De kan ikke bære over med noget, de ikke ved. Hvis det fordrer, at man jo ikke kan løse de opgaver, der ligger til en, så er man jo nødt til at snakke om det. Når man har en teamleder, som siger, at du skal da have det hjælpemiddel, du har brug for, så tænker man, jamen så rummer min arbejdsplads jo også, at jeg er ordblind. Og det gør jo altid, at man så føler sig mere tryg ved at sige frem. Vi dømmer ikke, eller hvad man siger. Altså, på den måde kan man jo fjerne tabu. Det er jo at sige, jamen, hvis vi får belyst problematikken, jamen, så er der også noget at gøre ved det, og så er det heller ikke et tabu længere, fordi der er en hjælpemulighed. Vi kan jo altid henvise til jobcenteret og kommunikationscenteret i forbindelse med en screening og sige, jamen, så vil jeg gerne udredes for det, hvis jeg synes, det er svært. Kommunikationscenteret er et sted, som hjælper folk med kommunikative udfordringer. Der sker rigtig meget, når de kommer og får rygstøtte og undervisning og instruktion til, hvad findes der og hvor nemt det er. Vores hjælp til ordblinde, den går meget ud på at hjælpe dem med at få de tekniske hjælpemidler på deres telefoner, deres iPads og computer.
hjælpe dem med at søge om at få programmerne. Underviser dem i, hvordan de bruger dem. Der er givet smertestillet PBN-medicin kl. 17. Ved at jeg kan komme på kommunikationscenter og få de her programmer på min computer, eller undervisning i programmerne, gør jo, at jeg kan bruge dem, og derfor gør det mig det jo lettere i hverdagen. Så en fortalte, at jamen, altså, siden jeg har været hos dig, eller har fået det her program, så klarer jeg mit arbejde meget hurtigere. Mine børn siger, at nu kan de læse mine sms'er, for eksempel. Og det synes jeg, altså bare det er jo fantastisk. For nogle har det været, jamen det er jeg helt sikker på, for nogle af de livsændrende. Jeg ved ikke, hvad jeg, altså, jeg tror ikke, jeg havde kommet så langt med så mange uddannelser, hvis jeg ikke havde haft dem. Jeg håber da, at man kan være med til på en eller anden måde at få, altså få fjernet det tabu, der er. For ligesom sagt, okay, der er mulighed for hjælp, der er også mulighed for at kunne få et bedre liv. Min teamleder og ældrechefen også kom og sagde til mig, super godt, Annette, hvor er det sejt, at du tør stå frem og sige noget, sådan, så vi får det ud i det åbne, at der er de her vanskeligheder, og vi skal bruge det hjælpemiddel, der skal til.